vil jeg lige sådan en lille meddelelse. Jeg vil nok ikke... Altså, hvis der er nogen, som kigger på det her, så vil jeg bare lige sige, at jeg ikke vil lave særlig mange videoer til min egen kanal længere. Jeg tror slet ikke, jeg vil lave nogen overhovedet. Jeg kan slet ikke komme op på den der. Fordi jeg kommer link i beskrivelsen, der laver sådan en spil ting. Og så nogle af dem, der er mange af dem, der kun har det på en movies. Og det spiller jeg ikke længere. Sådan, jo nogle gange gør jeg det til. Så tjek vores anden kanal. Der kommer nok også sådan noget sådan stemme på hvilket spil vi skal spille.